huske, at vi flyttede hertil for, hvad var det, 20 år siden. De første 2 år, jeg følte det skulle som om. Jeg lå i sommerhus. Stilheden. Og alle fuglene. Og de gamle, velbevarede villager, ikke? Og vores dejlige have med sin helt egen stil. 5 minutter til kystbanen. Herligt. Ja. Lad os håbe, det var ved, du. Hvad? Giver du en snaps til Signe? Giv mig lige spaden. Det er sgu da en dræbersnegl.